Alexander Munksgaard, du får noget af en ilddåb, må man sige, med en udekamp mod SønderjyskE. Hvordan oplever du det hernede? Jeg oplever det som en kamp, vi kommer sejrs ud af. En super, super dejlig en forløsning for hele holdet. En kamp, der er hård på dutteren, hvor man lige skulle finde sin ben at stå på, fordi det var en hård kamp også for mig. Du har ikke vidst så lang tid, at du skulle starte inden. Prøv lige at fortælle, hvordan det har været hele det her. Jeg får det at vide i går. Jess, han trækker mig til side lige inden træningen og fortæller mig, det er klart, at jeg går lige syg igennem maven, og man skal lige finde ud af, hvad der lige skal ske. Men det er selvfølgelig, det var en kæmpe glæde, og det er klart, nerverne de spiller lige ind, og det hele lige kører lidt, men heldigvis så kunne jeg få mig plads, og så skudder jeg lidt af en fin indsats. Og netop, nu siger du en fin indsats, men hvis du skal uddybe det lidt, hvordan du selv synes, du leverer i dag, hvad er det så for nogle år, du skal sætte på dig? Jeg synes, det var en fin kamp. En defensiv, det var der mit fokusområde, det var lidt i dag. Lige få en god topkamp og lukke af defensivt. Og det fik jeg løst fint. Det er klart, at fysikken den er lidt en anden på det her niveau. Og der er nogle hovedstøller, der bliver tabt, men det er der måske en arbejde på, kan man sige. Så er der et par stykker, der er umiddelbart i hvert fald er foran dig i køen. Både Christian Bakker og André Rømer til den her højrebakposition. Skal de føle sig lidt truet nu? Ja, det synes jeg skal. De må lige kigge sig om. Klart, Bakken også. De gør det godt, og det var min chance i dag for at give dem så højt kunne. Lige så allersidst, Alexander, så kunne vi faktisk godt tænke os at høre, hvad du egentlig er for en type spiller, for jeg tror, der er mange, der måske ikke kender så meget til dig. Jamen, jeg er en højre bak, der elsker at løbe, der elsker at komme med frem og spande op og ned. Fint til forsvar, og elsker at komme med og slå nogle indlæg. God på bolden og stille og roligt i omgang. Så en løbevillig bak, der godt kan lide at komme med. Jamen,